Station Next har kidnappet, myrdet og tortureret en hjort. Altså, hvad der er foregået, og hvad der har fundet sted på dette filmsæt, det bliver også på filmsættet. 2, 1, løft, og så stille. I kunstens navn, så vil jeg jo personligt mene, at der ikke er nogen grænser for, hvad man burde være tilladt at gøre. Ja, wow. Jamen, der er jo progress. Ej, hvor er det næste i det der. Den var død. Nej, det var den faktisk ikke. Vi skød. Fordi vi ikke kunne, vi havde et forsøg. Vi skal finde ud af, hvad der sker her på Station Next. Onsdag den 1. marts 2023 anskaffede to filmskoleelever fra Station Next en hjort. Hjorten skulle bruges til deres filmproduktion. Jeg, Frederik Jønsson, og min tidligere kollega Emilia Albertsen gik undercover på filmskolen forklædt som to elever for at undersøge sagen. Her har vi hjortetæmmeren. Hjortetæmmeren? Er det sådan en tæmmeren hjort? Er det rigtigt, at I har dræbt en hjort for at lave film? Nej. Den var død. Ja, altså, det der ligger derovre. Den var død på forhånd. Så we did nothing wrong. Er det rigtigt, at I har dræbt en uskyldig hjort? Dræbt. Altså, det er ikke os, der har dræbt dem. Så hvad er det, I skjuler? Ikke noget. Vi skjuler ikke noget. Overhovedet ikke noget. Der er intet at skjule. Der er intet at skjule. De havde tydeligvis noget at skjule. I har dræbt hjorten. Hvad for noget? Undskyld, jeg har lidt tinnitus faktisk. Kan du sige det igen? Bare høre, hvorfor I har dræbt den uskyldige hjort, og myndighederne ved. Jeg tror, Anna kaldt. Jeg kommer lige tilbage. Kom aldrig. Ved myndighederne godt, at I har dræbt en uskyldig hjort for at lave en kortfilm? Jamen, vi er alle sammen døde, men på det her specifikke tidspunkt er det bare ikke sket endnu. Men altså, jeg mener jo, alt er dødt, og alt er levende på samme tid. Det kommer bare an på, hvornår man ligesom observerer det. Jamen altså, den der hjort, altså, I har spurgt mig om det samme nogle gange, og altså, jeg... Du smiler, når du tænker på den døde hjort? Nej, men jeg synes jo bare, det er et lidt åndssvagt spørgsmål, fordi nu har I spurgt om det samme tre gange, og nu kan jeg godt mærke, at jeg er ved at blive mere. Ikke mere. Vi skal have vores fag med en god mand, vi skal være håndholdt. Ja, vi laver en hold. Så Charlie, hvordan vi myndighederne gør det, at I har dræbt den skulde hjort for? Det ved jeg ikke noget. Det er ikke mig. Det var Marie. Okay, det var faktisk godt lige for en film her. Der er ikke nogen dyr, der er døde for den her film. Ej, prøv at høre, vi stopper lige her. Prøv at høre, du har spurgt rigeligt allerede. Du har spurgt mig, nu generer du også min kollega. Prøv at høre, vi ved ikke noget om de der ting, du har snakket om. Det er fuldstændig falske anklager. Der er ikke noget at komme efter her. Altså, det er dyrplageri. Det er altså vildt dyr. Dyrplageri? Ja. Ved du, hvem der også plager dyrene? Dyrene. Efter dette blev vi smidt væk fra sættet. Og her fortalte Emilia mig noget, som jeg senere vil fortryde, at jeg ikke lyttede til. Hvad nu, Emilia? Hvad nu? Der foregår altså noget mærkeligt her. Jeg skal ikke i nærheden af de der igen. Altså, der er et eller andet galt med den hjort. Har du hørt, at den trækker vejret? Trækker vejret? Ja, den trækker vejret! Nej, den gør Emilia helt ærger, ikke? Han visker sådan nogle ting i øret til den, og piller ved dens øre. Emilia, du overdriver. Jeg overdriver ikke. Der foregår noget, og det er ikke normalt. Nu. Vi tager hjem nu. Vores optagelse slutter her. Jeg er lige glad med at finde ud af, hvad der sker på Station Next. Du sagde, at du ville komme hjem, når vi var færdige. Og vi er færdige nu her. Jeg er ikke færdige. Jeg går hjem. Du kan ikke gå hjem. Jo, jeg går hjem. Og det er nu. Lige nu. Og du bliver her på arbejde. Solen går ned lige om lidt. Jeg er så ligeglad. Der foregår noget mystisk her på det her sæt, okay? What the fuck? Trods Emilias advarsler, men det er tilbage til filmsættet. Da jeg observerede filmholdet, begyndte jeg at lægge mærke til de ting, Emilia havde fortalt mig. Jeg kiggede på hjorten. Jeg kiggede på strenge. Der var et eller andet med Johan og hans strenge. Der er ikke nogen dyr, der er døde for den her film. Dræbt og dræbt.
Der foregår noget mystisk her på det her sæt, okay? Vi er alle sammen døde, og alt er levende på samme tid. Det kommer bare an på, hvornår man ligesom observerer det. Jeg overdriver ikke. Der foregår noget, og det er ikke normalt. Og jeg kan ikke lide at være her. Er det rigtigt, at I har haft en jord for at lave film? Nej. Så hvad der er foregået, og hvad der har fundet sted på dette filmsæt, det bliver også på filmsæt. I kunstens navn, så vil jeg jo personligt mene, at der ikke er nogen grænser for, hvad man burde være tilladt at gøre. Vi har ikke dræbt nogen dyr. Ja, den trækker vejret. Der er intet at skjule. Der er intet at skjule. De blev færdige med optagelserne, men dagen sluttede ikke her. De gjorde klar til et ritual. Jeg kunne ikke forlade sættet. Jeg turde ikke. Og hvis jeg prøvede, var jeg sikker på, at jeg ville ende i Jordens grav. Emilia! Emilia! Du har ringet til Emilia. Jeg kan svare ikke til telefonen lige nu. Læg en besked efter tonen, og jeg ringer tilbage. Emilia! Jeg prøvede at gå til politiet, men de ville ikke have noget med en kult at gøre. Så nu er det her min måde at vise verden, hvilken sandhed der gemmer sig bag den danske filmskole Station Next. Og min måde at hævne min tidligere kollega, Emilia Albertsen.